Så kører det nu. Så, god kamp. God kamp, Karl. Hyggeligt. Spiller du også?
for. Sådan lidt moody heroppe. Gør det? Jeg synes, jeg ved ikke. Det var vel bare mig, der er træt. Det lugter mærkeligt lugte. Det kommer altid mindst én gang, at man danser på et topundsbord. Nå, der var den. Jeg skulle lige finde den.